Man skal altid stræbe efter at gøre det bedre, og i vores industri så handler det om at gøre det bedre for patienterne og give klinikerne ude i sundhedsvæsenet mulighederne for at give den bedste behandling til patienterne. Og derfor så forsker vi i nye, innovative og effektive lægemidler til gavn for patienterne. Udvikling, innovation og forskning, det har været en hjørnesten i MSD's historie gennem de sidste 130 år. Og det kommer det også til at være gennem de næste mange år i fremtiden. Globalt set er vi over 20.000 medarbejdere, der arbejder inden for klinisk forskning og udvikling. Og vi investerer årligt på verdensplan over 120 milliarder inden for området. I Danmark er vi over 50 medarbejdere, der arbejder med kliniske forsøg, naturligvis i rigtig tæt samarbejde med vores danske sites. Vi har i øjeblikket over 70 igangværende kliniske forsøg, og er dermed en af de største investorer i klinisk forskning herhjemme. At køre kliniske forsøg betinger et succesfuldt offentligt-privat samarbejde. Hos os stiller vi jo på vores side vores protokoller og ressourcer til rådighed, og ude på vores sites gør læger og sygeplejersker det samme. Og på den måde får de mulighed for at afprøve nye eller optimerede behandlinger ude blandt patienterne. Og vi sætter virkelig pris på det gode samarbejde. For de danske patienter, som måske står med udtømte behandlingsmuligheder, betyder det at få tilbud om at gå en klinisk protokol, fornyede behandlingsmuligheder og ikke mindst fornyet håb. For sundhedspersonalet på vores sites betyder det, at de derigennem får tidligere erfaring med enten de nye eller optimerede behandlinger, allerede inden de bliver tilgængelige i klinisk praksis. Som et meget vigtigt element i life science økosystemet, så er Danmark, men Danmark ønsker også fortsat at være ledende inden for klinisk forskning. Og MSD arbejder aktivt for at sikre de bedste rammebetingelser for, at klinisk forskning kan finde sted her i landet. Det bliver vi nødt til, hvis vi fortsat skal være konkurrencedygtige i den globale konkurrence for klinisk forskning. Vi forsker i rigtig mange innovative behandlinger, så jeg synes virkelig, fremtiden ser lovende ud for MSD, men også for vores behandlere og ikke mindst for vores patienter.